Kære venner, kære familie i Fremtid Håb. Familie. Det er faktisk sådan, at de unge de omtaler organisationen, omtaler børnehjemmet, omtaler Josef og Emanuel og de andre medarbejdere nede i syd. Og familie, det er også det, de kalder os, når de taler om os, som er deres støtter og deres bagland. Senest så oplevede vi det for et par måneder siden, hvor Esajas og Violet skulle giftes. Og traditionen byder, at man først rejser ud til bruden og hendes hus og hendes familie, holder fest, og så bringer man hende hjem til brudgommens hus og hjem. Og hvor kunne det være anderledes og et andet sted end hos Josef og Asja i Sumbavanka. Så kære familie, glædelig jul. Vi har ikke kunnet mødes, som vi plejer i år. Det har vi kun her i Danmark, i Nord. Vi holdt et virtuelt årsmøde. Vi har prøvet at informere bedst muligt og mest muligt virtuelt og på vores nyhedsblad. Og med Syd har det også været svært at rejse derned. Vi lykkedes at holde Skype-møder jævnligt med Josef og Emanuel og de andre medarbejdere. Og det vi har oplevet allermest er egentlig, at vi har en organisation, som er stærk og selvkørende og selvstændig, og som har fungeret rigtig fint, selvom vi ikke kunne være der så tæt og så tit, som vi gerne ville. Så det har været godt at opleve. Projektet om familieoplysning, Family Based Care, som har kørt snart i 2 år, har også fulgt året fuldt ud. Der var et par måneder i foråret, hvor tingene var lukket ned, også i Sumbavanka. Det var skoler, det var offentlige forsamlinger osv. Men fra sommer og hen over efteråret, der har de indhentet det, de har besøgt de landsbyer, de skoler, de holdt de møder, som de har aftalt. Det har været en stor succes, og de har fået meget anerkendelse for det her. Og sideløbende med familieoplysningen, så har Josef og Emanuel og Evodia, Mbala, Magdalena og hvem der ellers har medvirket, også taget den opgave på sig at oplyse om forebyggelse i forhold til corona, til covid-19. Der står ikke en dispenser på hvert skrivebord eller ved hvert hus i Sumbavanka, men der er købt mere end 100 spande med og sæbe dertil og andet tilbehør, som er delt ud til nogle af de her familier, som har haft brug for det. Og det har gjort en forskel. Så det har været rigtig godt. Det er også i år, hvor vi har kunne følge Adolf i hans andet år på Betania Village på børnehjemmet, hvor han har haft ansvar for drivhuset og for gartneriet rundt om. Og det har set godt ud, det vi har set. Der har været grøntsager i stor stil fra drivhuset og i haven. Og som noget nyt, så har Adolf også kastet sig over opdræt af kyllinger og af æglæggende høns. Så det er en driftig fyr, og vi glæder os meget over det arbejde, han har fået sat i gang dernede. Og så er uddannelse et af vores fokuspunkter i de her år. Senest faktisk her i december måned har vi haft 2 dimittenter. Den ene er Michael Konstantin, som har taget sin bachelor i handel og ledelse fra Russia, og som nu har fået en rolle i organisationen på børnehjemmet ude i Kanondo uden for byen. Den anden det er Veronica, som har sluttet sin bachelor som jurist og har haft en del af sin praktik i Sumbavanka. Så et stort tillykke til de 2 unge mennesker, og tillykke til jer, som har fulgt dem i alle årene, og som har støttet dem og mange af de andre unge, som nu har fået den her fremtid og et håb for deres videre liv. Så tak for det. Uddannelse er også fokus på det indsamlingsprojekt, vi har haft i år og har frem til sommer med Wise Men Danmark, hvor vi er en del af regionsprojektet. Og vi er rundt og fortæller lidt om Fremtid Håb, om organisationen, om de unge. Og på den måde prøver at samle midler og bidrage ind til det. Så vil jeg også være frimodig og sige, at hvis I stadig har plads i gavebudgettet eller i fradragsordningen, så er det de her sidste 14 dage op til nytår, hvor vi skal kigge på det. Så vi vil være glade for enhver gave til Fremtid Håb. Så tak for det.
Jeg vil gerne slutte af med at ønske jer en fortsat glædelig advent, en rigtig glædelig jul, uanset om I sidder i Danmark, i Norge eller på Færøerne. Tak for jeres støtte, tak for jeres engagement og deltagelse i projektet med at hjælpe de her børn i Sumbavanga. Og til sidst et rigt og velsignet godt nytår. Tak.